Hej, velkommen tilbage. Isabella, hun har trækt en, hun skal nævne dyr, der starter med K. Nej, G. K. Vi tager K. Kom nu, skynd dig. Nå, det skal sgu da være på 7 sekunder. Jeg skal lige tænke på nogle. Ja, nu har du tænkt. Nej, jeg har kun tænkt på G. Du har fandme tænkt for meget. Okay, jeg starter nu. Nej. 3, Nej. 2, 1, nu. Nej, Cecilia, jeg kender ikke nogen. Kænguru. Og jeg ved det ikke. Du nåede det. Jeg ville have sagt kamel, kat, kanin. Jeg kunne ikke huske nogen. Det var hårdt. Okay. Nu er dig, der skal trække. Okay. Hvad skal jeg tage? Ej, jeg kunne ikke spise noget. Så tager jeg den. Nej, jeg vil hellere have den. Nej. Jo, jeg vil have fine stanger. Du skal spise en kiks. Hvad er du skal det? spise en kiks. Jeg skal spise en Hvad er en fine sang? fine stang. Ved du ikke, hvad en fine stang er? Nej, men jeg tager den her. En fine stang er det værste. Du skal spise en kiks, Isabella. Ja. En fine stang, det er sådan noget for små babyer. Nej, lad mig vise det for. Lad mig finde det. Du ved ikke engang, hvor fine sangen er. Kom, Isabella. Nej, men kom nu bare det. Okay, nu står vi. Kan du nu? Ja. Okay, må jeg lige låne dem? Nej. Vi skal hente noget. Er det riskiksene, så er de der? Nej, fine sangen. Nå! Ja. Nu bliver jeg faktisk lidt i tvivl, om jeg har flere. Ellers så bliver det, hvor vi skal spise det her. Nej, Det er tak. helt tøring. Nej, kan man ikke. Men prøv at se her. Nej, jeg har sådan en her i stedet for. Så skal man spise sådan en her i stedet for. Kan du lide sådan noget? Det ved jeg ikke. Men jeg fik så ikke en fin stang. Jeg fik noget, der var bedre. Okay, kom. Og det skal jeg så spise på 7 sekunder. Isabella, hun skal spise riskiks. Jeg vil hellere skifte til nudler. Du ikke. Du skal spise riskiks. Den dufter så godt. 3, 2, 1. Du skal tykke. Jeg nåede ikke. Nej. Ja, jeg vil hellere skifte til nudler. Nå, det må hun ikke. Tag nudler. Det må hun ikke. Ja, okay, kom. Hun skal spise riskiks. Kom. Er det riskisen? Mhm. Ej, jeg hader onionsmag. Jeg hader onionsmag. Det er det med salt. Det er ikke onion. Nå, det er sikkert. Den her, den må I simpelthen love mig ikke at røre. Den er 220 grader varm. Hvad er det? Kagen er en drømmekage. Drømmekage! Ja. Ej, jeg elsker drømmekage. Smager godt. Se, Isabella, hun skal spise det her. Jeg er glad for, det er mig. Og jeg skal spise noget, der var lækkert end det der. Var det lækker? Mhm. Jeg skal lige gå ind. Det var det dejligt. Nu er jeg faktisk glad for, at jeg fik den der, hvor jeg skulle spise en fine stang. Det kunne jeg ikke. Nej. Det blev så til noget... Okay, her. Okay. Vent, pas sådan her. Hey, jeg har sgu da ikke... Go. 3... Hov, du skal få tykket det der, når jeg starter. Nej, når jeg starter 3, 2, 1 nu. Du skal få tykket det, for fanden. Og sluk det. Ja, du nåede det ikke, Bella. Du fucking propper.
Jeg spiser rigtig meget. Farvel.